Ulla. Mens motoren lige varmer op et øjeblik, så. Ja. Okay. Ja, nu kan man udrulle lidt ind her. Okay. Jeg begynder herfra. Hvilket der sidder her. Jeg vil helst gerne kunne kigge på mig. Ej, jeg tror jeg ikke, jeg har til bukseland. Jeg har ikke til bukseland også. Hvis der er noget, I vil stoppe, så vil I sige til mig. Yes, mamma. Ikke skalleflyver. Det er Bornholm. Måske kommer det til svensk, det ved jeg ikke. Åbo kommer op fra Finland. Det passer fint, for vi skal op og vaske klokken 2. Hvad? Det passer fint, for vi skal have en vasketid klokken 2. Okay, ej, I skulle da komme hjem hos mig på vasket. Nej, det er da lige meget, Ulla. Vi har haft en anden gang. Tak. Hvad vil jeg dig? Så nu letter vi derinde fra skillet.
kan huske, at jeg har fået lammebrunster engang. Ja, det var mine lykker. Ja. Ja, det må man ikke mere. Nej, det bliver jo blive badet. Det er bare at blive badet. Herude af Pøg kan man stå ud. Nå. Og undskyld Pøg, vi er ikke øl med. Ej, det er Det havde vi tarveligt. heller ikke i går. Jeg beklager meget. Au, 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 Ja. siger han så. Au. Ja, det er ikke godt. Ej, prøv at se den. Ja, det. Jeg har ikke været herude, siden jeg var barn. Siden hvad? Siden jeg var barn. Nej. Jeg var på Græsholmen sidste år, fordi jeg skulle sejle ind af Fuglefolkene herude. 2 gange skulle jeg ud. Ja. Så jeg var rundt og gå, og Rebecca kom med på anden tur. Fedt. Jeg havde ikke været herude i 30 år, fandt jeg ud af. I hvert fald 30 år. Og så skal jeg ikke klage. Her har jeg fanget mange gode ord. Du har forestillet mig. Men du har ikke nogen garn ude nu for noget, vel? Nej, det er flere år siden, vi stoppede. Ja. Er du? Ja. De står og på nokken der. Prøv at kigge op. Hvad der lugter så? Ja, der lugter meget af sild eller meget af fisk. Eller... Det er sælort, vi kan lukke nu. Nå, det er sælort. Det er lige, at det er nogle sæler. Der ligger nogen derude. Er det det? Wow. Ew. Ew. Hvad siger du? Nej. Nej, det er André. Hun er jo ikke glad for det. Ja. Ja. Det er nogle ordentlige basser. Altså, så er der ikke de store hatter, der ligger i hjemme. Hvor store er her? Oveni er det. Det må jeg ikke kunne lide. Der er ligget et stykke fra en og fnyse og sådan noget plads ret meget. Ja. Der er en selv derude. Ja. Hunderne, de er mere nysgerrige. Ungerne er rigtig nysgerrige. Den ene gang lå vi herude, det var døddampende stille vejr, og vandet var helt klart. Så lå der en sælunge og svømmede ned under jollen. Nå. Og den hyggede vi os faktisk ret meget med. Jeg husker, vi var ude med gummibåden, så vi var her med kig med den store båd der. Ja, Jeg var lidt bange. Nå. Jeg holder op. det skal du ikke være, Elisabeth. Stor svipstummer. Nå, Og jeg er det er dem, du ikke er så glad for. Og jeg er også bange til dem. Nej, det her det er ikke mange. Og hvis det bare var sådan her bestand, og de var ret store, så var det okay. Men de helt store der, Ej, de er lidt for... der æder 30 kilo fisk om dagen. Ja. Så er det næsten halvdelen af mig. Og det er en selv, der skal ud også. Det tror jeg. Der kommer flere imod os. Det der ligger et par små sæler derinde i sat. Ja. Vi skal derinde. Inde der, hvor der er grønt. Se det. Så se de ligger lige foran så. Det er forbi selv. Det er sådan noget. Prøv at se, hvor små
den ene gang meget Brian kom herud, så det flade stykke der, ja. Det var hvor de tog ud og dansede den hovedforhandling. Der blev der ved med at vælge sæl ud. Vi tror, der har været mellem 700.000. De væltede ud, og de væltede ud, og vi så blev enige om, at nu kan der fandme ikke være flere, og de blev bare ved. Kan vi ikke lige svare lidt hurtigere? Svare lidt hurtigere. Hvorfor? Vi kan svare lidt hurtigere. Hvor ikke? Tag en selfie måske. Thank you. Nå. Vi er ude til Østerskær, tror jeg. Inden ved verdens ende. Er det okay? Det er godt. Nej, men så tager vi det lidt og roligt. Ja, tak. Nogle gange er det dem, der sætter sig op, så bliver det lidt roligt. Ja, også tak. Jeg kan også mærke det. tog et billede af hende herude. Okay. Og hun sagde, at der var lige oppe og Nå. Ja, men det er vel også deres territorie her. Det er det jo. Sidder det her? Nej.
Nej, mor, bak tilbage. Nej. Så satte jeg en af her til venstre. Ja. Nej, mor, bak. Jeg kan ikke lide det. Det kan de heller ikke. Hvordan kan I banke op i det? Det var en flot oplevelse. Ja, det er nok. Det er flot, men er også store. Der er en stor flok i ham også. nej. Man kommer til at blive vandet også. På samme måde. De svømmer. Der er også nogle store sæler. Diskuterer de med sig selv. Hvad skal Ja. vi? Det er helt andet nu det. Det kunne også godt lide, at vi havde sæler om nakkerne. Ja. Så bliver det. Og de kender udlastet. Ja. Nu er det hende igen. Det er hende igen. Kan vi ikke sejle lidt hurtigere? Elisabeth, det er en oplevelse, der ikke er i zoologisk have. Der bliver noget at fortælle vennerne, når du kommer på retur til skolen. Vi skal nok give den gas om lidt. Karsten, han skal lige have lov til at fylde. Altså, hvis jeg skal give dig et råd, så prøv at stikke med, der er sæler. Ja. Jeg tror ikke, at sigtbræden er så stor. Nej, de er måske ikke nogle stykker. Ja, det kan jeg tror, det kan blive spist. En fisk. En fisk, der kan sætte på din den. Nej, så trækker du bare en sæl op i jollen. Vi har ødelagt deres middagssø. Ja. Så de er i tunglas. Ja. Så hvis Putin kommer en dag, og vi bliver isoleret, så har vi mad nok, hvis vi kan banke dem. Ja. Men jeg spiser ikke sæler. Det kan være, du kommer til det, hvis du er Ej, sulten hvis nok. han kommer, så er vi forhåbentlig med fra. Der er også en ordentlig flot der. Ikke? Ja. Ja, det er. Og det er der, vi skal tage et billede af i dag af Postmund og sejler ind. Udefra. Nu kunne jeg godt tænke mig, at Ja. kommer derud, så er jeg bare igen til at tage et foto. Så Nej. er heller ikke over det. Må det ikke helt klart? Og det bliver det jo nødt til. Ja. Ellers så kommer du fra højst siden af i hvert fald. Ja. Igen. Så billeder med min telefon. Er det okay? Er det ikke helt? Jeg ved ikke, hvad billeder er. Jeg synes, det var meget, man ville se. Kommer herover af altså. Det er stoppe herovre, bare det følger med. Ja. Ja, det er en ordentlig flok, der følger med derovre. Ja, ja. Så når vi giver den fuld gas ude fra tanserne, Ja, det der er er mange sæler derude, så skal du se, især de unge, Ja, de elsker at løbe, svømme og sådan lukke op lige ved siden af båden. ja, ja. Kilo på mig. Er du klar, ja?
ikke set så nogen, der har badet. Nej, der lå nogen om med bjælken. Ja. Så se orange udefra. Hvor flot den er lavet. Ja. Ham der lå sig kæve over kongen. Har bygget det, eller hvad? Han fik jo, jeg kan ikke huske, om han blev gift, eller hvad det var, han fik. Men han fik jo ikke over kongen. Nej. Prøv lige at få Brian til at fortælle historien, for han ved det. Ja. Hun ser jo fedt på stedet. Hvordan fanden så knæder vand der her? Der er så smager. Der bliver lidt at sortere i, faktisk. Ja, ja. Der er en bølge. Ulla, er du parat til bølge? Ja, det kan jeg se. Jeg har lagt os. Vi ligger bare stille og roligt. Det er, hvad jeg lige skal så. Så er vi... Så er vi på bakken. Nu er man falder over forlystelsen. Bare kunne blive spændt fast på en hjørne. Ej, jeg ser, så ligger både... Ja, det er så flot. Så skulle han bare lidt sådan der. Den gider også både i det der vand til os. Så der var ikke noget til bag os. Jeg skrev, at han har altid lige linjer. Ja. Og han virker lidt sur. Ja. Ja. Så jeg bare ret op på det. Ja. Mor, Ja. det der, det ser jo ikke ud. Jeg tænkte først, at det er der to billede der. Jeg har egentlig ikke før lagt mærke til, at der er to højder på taget, eller oppe ved Erik. Jamen det har nok været bygget på en eller anden måde. Ja, 2 omgange eller sådan noget. Ja. Nu må vi ligge, der ser ikke ud til, at der er nogen i vandet, vel? Nej. Nej. Hvor længe skulle vi så ligge derinde? Nu kommer der lys i rullerne. Kommer hun. Skal den dreje hen mod os? Der ser ud til, at der kun er én, der vil kigge ud derfra. Nå vinker vi. Ej! Jeg har stadig lyst til at mærke ned i vandet. Hun er smuk. Meget. Hvem gynger? Karsten. Det er heller ikke mange. Det er båden.
Hvem er det, der vipper det? Det er dønninger, der kommer det derfra. Nej, hun er godt nok smuk. Nå, men så fik vi lidt anderledes billeder i dag. Jo. Vi trækker altså ind igen. Sådan der. Ja. Jeg har virkelig lyst til at mærke hernede. Så mærk. Så mærk. Hvor Men er jeg der plads til dig her? Jeg er bange for, at der er en sal. Ej, så hurtigt er det. Nej, der er ikke. Ups. Hvor mange fingre har du? Så Det er faktisk ok. Er det der? Jeg mærkede det kun lige hurtigt, fordi jeg var bange. Der kommer en bølge. Så sejler vi op under en lille tårn nu. alligevel utroligt, at de ikke efterlader sig større dønninger, ikke? Om det han har heller ikke gasset op. Nej, det er da rigtigt. Kommer nu. Ej, det var da sjovt. Nu skulle du se en sommer, hvor vi nærmest svømmede rundt. Det er frygteligt. Det er, hvad er det, en 6-7 år siden. Der var store sværme. Også fordi de Og knaser. det er der, hvor de begynder at bide, fordi de ikke har... Ja. Og det er for tørt. Vi havde rigtig mange i foråret derhjemme. Ja, Men de i er år. væk nu. Eller hvad? Hvad siger du? I år, eller? Der er en sommerfugl. Den fløj lige over mit hoved. Ja. Jeg har også holdt en sommerfugl, hvor den bare var på en fisk. Men nu, når vi kommer ind, så får I nogle poster. Nå. Carsten, han griber forfortegninger og sætter i. Og du får den her. Og den skal udenom. Hvad skal jeg så? Ja. Ja. Og så fanger du gøjen. Yes. skal jeg? Og du skal have finde dig noget, der skal... Er det mit eneste job? Ja. Og så skal du ellers bare være god. Altså, jeg var lige taget på den. Han inde på Ersens bro, ham der, han sejlede. Han sagde, væk fra Asger. Men når den ligger herude ved os, så er det Vi har snakket om, hvad den sidste, der skal brænde nøglen op på det på. Ja. Altså, jeg kan grave for. Ja, det kan jeg godt. Nej, det må ikke være, at det var sådan. Se, nu graver man det på, men jeg ved ikke, hvordan det var snart. Ja. Hvor må man få lov at se det? Der er lavet så meget godt. Se, det er tilbage i gang, og der er ved at forstå det. Ligesom min oldemors forældre boede her. Mor har, eller min mormor har boet her. Mor har boet her. Hvis det havde været for 30 år siden, så var din mor nok boet her. Og så blev boet her, og så har I boet her. Og så har I jo kunne begrave de gamle, når de blev udsendt, det kan vi ikke kunne mere. Men på et tidspunkt, fordi at der er lavet sådan nogle kontrakter med, at man ikke bare må blive her. Så kan der jo ikke blive. Der er billedet en flot blå der. Det er jo her, vi har lyst til at sejle fuld skrue, men her må vi ikke. Nej. Der kommer politik med i sig. Der er så går med en ladet hund, og så går der nogen... Det er dem, der skal spille i aften. Det er også en far.
Det er